står her med Randers HK cheftræner Jan Leslie. Jeres første træningskamp i den her sæson. Hvor tilfreds var du med forløbet? Jamen, der var mange gode ting. Der var selvfølgelig også nogle ting, som ikke var så godt, men generelt set så var det vores første træningskamp, og der ville være nogle ting, som hænger lidt efter, og nogle ting, som er godt. Jeg synes generelt set, så stod forsvaret fint. Vi prøvede at lægge offensivt af det meste af tiden, og det synes jeg gik meget godt. Vores kontrafase var egentlig også fint nok ud. Vi halvede lidt med i angrebsspillet, men jeg synes, det er logisk nok. Der er mange nye spillere, og vi har ikke rigtig kigget på den del så meget endnu. Så er der en masse unge med os, og det er klart, de er jo meget nervøse i den første ligakamp, selvom det er en træningskamp. Men generelt set så var det fint nok, men der er plads til forbedring. Du nævner selv de nye spillere, f.eks. svenske Sabina Jakobsen. Hvor tilfreds er du med hendes forløb? Jamen, jeg synes, hun gør det fint. Hun er rigtig dygtig til at styre forsvaret og til at snakke. Det er klart, at hun har mere at komme med rent angrebsmæssigt, men man kan også se, at hun lige skulle finde ind i tingene i dag. Og ja, hende forventer vi os rigtig meget. Hun skal nok blive en kæmpe gevinst for holdet. Og det sidste spørgsmål, hvis vi skal kigge frem mod sæsonen. Hvad er jeres mål så i Randers HK? Jamen, det er at vinde Champions League. Nej, det er det ikke. Vi vil forsøge på at komme i slutspillet, og så må vi se derfra, hvordan tingene de viser sig. I Champions League, jamen, der vil vi rigtig gerne forsøge på at komme videre til top 8 i Champions League. Det er en svær lodtrækning, vi har fået, men vi synes, der er nogle muligheder i 4-5 af kampene ud af de 6, der er. Ja, så pokalturneringen, jamen, så vi vil gerne slå FF på torsdag om en uge. Og så må vi se, hvad en lodtrækning er, men også der, jamen, der vil vi selvfølgelig se, om vi kommer i finalen, det vi aldrig prøvet, og det kunne vi godt tænke os. Tak for det. Rigtig god sæson. Ja, tak.